Det skulle egentlig have været en gevinst for både hospitalspersonalet og patienterne. Men nu er problemer med det skandaleramte IT-system Sundhedsplatformen en af årsagerne til, at Region Hovedstaden skal spare 198 millioner kroner til næste år. I et bilag fra det seneste møde i regionens forretningsudvalg bliver de mere udgifter, der er blandt årsagerne til besparelserne gennemgået. Under punktet øvrige poster, der samlet dækker mere udgifter for 109 millioner kroner, står der blandt andet beskrevet, at hospitalerne har oplevet en varig nedgang i indtægter. På grund af problemer med sundhedsplatformen har vores læger ikke tid til at tage imod så mange patienter udefra som tidligere, og det betyder mindre indtjening. Dækker over, at vi ikke får nok patienter fra de andre regioner, og det er på grund af problemer med sundhedsplatformen, forklarer Christoffer Buster Reinhardt, K., formand for Region Hovedstadens Sundhedsudvalg, og uddyber, læs også, hospitaler rammes af nye millionbesparelser. Hospitaler i Region Hovedstaden behandler patienter fra andre regioner, hvilket hospitalerne modtager betaling for. Men på grund af problemer med sundhedsplatformen har vores læger ikke tid til at tage imod så mange patienter udefra som tidligere, og det betyder mindre indtjening, forklarer Christoffer Buster Reinhardt. En spiral hos patientorganisationen Danske Patienter bliver nyheden mødt med bekymring fra direktør Morten Friel. Det er dybt problematisk, at man skal spare på grund af produktionsnedgang forårsaget af sundhedsplatformen. For produktionsnedgangen har jo skabt øgede ventelister, som kræver, at man tilfører ressourcer. Så det er en ond spiral, vi er kommet ind i, mener Morten Friel. Læs også, fyret overlæge om sundhedsplatformen, det har givet mig stress, han frygter, at hospitalerne vil finde besparelserne igennem fyringer samt ved at skære på rengøring. Mindre personale betyder mindre tid til at tale med patienter og pårørende, og det går ud over patientsikkerheden og kvaliteten. Derudover er rengøring et af de steder, man typisk kigger på, når der skal spares. Men det går ud over hygiejnen og kan betyde, at flere patienter får infektioner, forklarer Morten Friel. De andre opgraderer regionsrådsformand Sofie Hestorp Andersen, S., påpeger, at problemerne med sundhedsplatformen ikke er den eneste årsag til, at Region Hovedstadens hospitaler modtager færre patienter udefra. Læs også, uprofessionel og kritisabel, Region Hovedstaden får høvel for sundhedsplatformen. Sundhedsplatformen er en del af årsagen, men det er ikke udelukkende derfor. Det skyldes også, at man opgraderer på Køge Universitetshospital i Region Sjælland og derfor sender færre patienter, forklarer Sofie Hestorp Andersen. Samtidig påpeger hun, at nedgangen i patienter udefra ikke er hovedårsagen til besparelsen. Det skyldes primært, at vi gerne vil bruge flere ressourcer i psykiatrien og på fødselsområdet, og at der kommer stigende udgifter til medicin og nye behandlinger, siger Sofie Hestorp Andersen.